Lars og Volken. Nå, lige der, jeg trykker på optikknap, der skifter jeg sæde. Ja. Og nu er vi tilbage med noget åndssynt. Noget endnu mere i video, fordi I ser det bare den samme dag, eller det ser I ikke. Au. Nu er det mus. Ej, det giver bare musen skyld. Men det var det faktisk, at jeg stod lige og kløb mig som en mus, og rullede lige ned i min ben, så jeg kunne ikke se, hvor jeg kørte. Ja, du. Men vi er tilbage, og I kan jo slet ikke se forskel på, om vi har filmet i 100 år, eller om hvad, fordi vi smed alle videoerne ud på samme dag. Gør vi det? Ja, faktisk. Nå, okay. Om alle smutter, så kan I få til at se det. Hvor er det herovre, hvor der er den der bro, der er? Vi elsker at optage tjer. Og hør af den store by. Jeg tror, det er en af de største byer, der er. Ja, lad os prøve at komme ind. Fuck, du bruger mange slag. Ja, jeg bruger to. Nå. Men det er hårde slag. Oh. Nu er jeg fuld i survival også. Nu skal jeg nok lade være med at kræve at æde så meget af det. Du æder fandme også hele tiden, altså. Det skal ikke, fordi jeg selv finder maden. Nej. Jeg glemte faktisk at give mig min bue, men... Åh, for helvede. Jeg vil gerne have min bue. Det er i orden. Det er i orden, morgen. Som jeg løb. Har ingen mulighed for at løbe. Jeg kom ud. Så du meget skade, eller hvad? Næh, ikke engang. Jeg har ikke plads til min kane, men det gør vel halvt, når du har en. Nej, du skal have kane på dig. Men det har ikke plads til. Jo, jeg smed min Glock. Jeg vil helst skal have en kane. Jeg tog lidt skade, så siger jeg. Hvor meget? Et par hjerter. Jeg er nede på 31 nu. 31? Ja. Hvor mange? Jeg tror, jeg har noget. Nej, det har jeg faktisk ikke. Det lader jeg af derhjemme, tror jeg. Nå, skal vi se, hvis jeg noget. Jeg har noget, der vil hjælpe vores planter med at gro. Så. Fandt lige en fertilizer. Oj, der var noget kale og chili. Spiser bare. Nå, kale og chili. Det er ikke noget, jeg lige kan se, jeg lige umiddelbart kan hjælpe dig. Cannot lift fucking svage pisser. Du tog sammen lige efter dig. Godt nok. Og stjubber. Jeg vil ikke sige så meget, men lige nu er vi sådan, at der er med en stor looting fase, så... ja. Bare prøv at finde liv til olie. Det er rigtig godt, så behøver vi egentlig ikke sådan så meget loot, fordi vi har faktisk... Det er næste, at det kan faktisk lave det hjemme, store ting. Holy shit. Jeg kaster på, hvor fanden knægt. Så dør jeg da. Holy hell, det er min skud der. Jeg tror nu, som den har hørt dig skyde. Det ved jeg godt, det her. Hvad hører du, når man slås for groft, mand? Du. 72 HP på min nede fra 90. Nå, det er en god, det er en dårlig nedtur. Der er vist heldigvis et helftsted her, er der ikke? Der er et helftsted, jo. Men jeg vil også gerne have et huske for liv. Jeg tror, der er et helftsted i den her by. Det er der også. Der er en rack herinde, og der er morfin. Er der ikke? Og er det adrenalin? Sådan nogle vitaminer.
meget. Hvilket jeg faktisk godt lige kunne tage et par af. Jeg skal lade den der rag der. Ja, raggen hen. Nå, jeg har en desert ting hen. Holy shit. Ja, den tror jeg er lidt bedre, så den tager jeg. Og så meget lige på. Jeg er på... Jeg havde 31, jeg er på 51. Det er okay, bare til raggen. Så jeg prøver at se, hvor meget rag giver, hvad der er bedst. Og den gav kun 5. Så er adrenalin. Det giver ikke tid, jeg kan bare sprinte for evigt, jo. Nej, det burde, det gør lige. Nej, det gør det ikke. Er du klar? Ja. Shhh. Tror jeg. Nej, fuck. Nej, den gav mig sgu da livet, lol. Adrenalin, det plejer at blive simpelthen for livet. Det ved jeg ikke godt. Jeg tror, der var 10 eller sådan noget. Hvor meget liv har du nu? 66. Så en til. Det er 76. Ja. Jeg har en til, hvis det er. Hvor er du liv? Jeg skal lige ind og tjekke den der. Ah, jeg godt til. Okay. Jeg har en politibil her. Jeg skal lige ind og tjekke den der. Den havde 1-2 natur. I, det var ikke meget. Skru nu. Er det en god nyhed? Hold lige væk. Hjælp på den. Kommer jeg til at ramme dig? Nej, ja, okay. Okay, fyr. Kanon lift, for helvede mand, hvorfor jeg er min mand, den svedpæser. Jeg er ikke sådan en skill, så gør, man kan løfte mere. Nej, men det er rygsøg. Ja. Nå? Det er rygsækken. Jamen, de er bare irriterende. Jeg skal have den her slid, som er tungt. Det er ikke bare, fordi jeg har så mange våben på mig, det er røget tungt. Ja, våben. Ja, det er tungst. Og jeg prøver på at samle et våben op, det er sådan lidt. Wow. Den tager jeg da bare lige at spise, altså, hvad fanden. Eller var det noget drik, eller var det noget at spise godt? Når jeg har egentlig det, jeg vil have nu, det her fra. Jeg tror også, jeg ser på, hvad jeg vil sige. Åh, det vil blive nat. Jeg tror faktisk, vi skal tage det tilbage, så vi skal crafte lidt og slappe lidt af, faktisk. Hvad skulle du crafte? Alt muligt. Jeg har masser af, der clothes. Så vil vi crafte nogle, En dage, ja. Nej, senge. Nå, ja. Er der efterladt din gun herude? Jeg har ikke efterladt nogen gun. Nå, okay, det er bare den der store gun der, jeg tænker, at der har forladt den. Ej, det var godt glemme. Det var rundt om at leve. Det er nok det sidste, jeg vil gøre, og det ved du også godt. Efterlad min gun, det vil være ligesom... For helvede, hvorfor var den så meget, mand? Ej, nu bliver spændende på Steam. Hvis ikke er forfærdeligt det ene, så må de forfærdeligt det andet sted, altså. Nå, oh, den stinker også, den her gun her. Den har ikke rigtig nogen armor endnu. Jeg er klar til at komme tilbage nu. Ja. Så ringer jeg hen over Skype, eller hun. Har den her ikke lige lidt benzin? Nej, ikke benzin. Jeg skal sige, hvor fuck er min bue? Der var den. Der er 11 en pil, så... Det begynder også at blive mørk, så måske skal vi tage sig selv. Vi skal nok tage sig igennem. Det er jo en zombie. Ja.
meget zombie. Ja, jeg synes, vi skal ind i skilt, og så skal jeg... Jeg vil gerne op i Rory, og jeg skal være klar til kampen. Hvad skal vi hjem? Må crafte lidt. Bare slappe lidt af hjemme med bålet og få noget at spise og sådan noget, og snakke. Tænk engang, man kan grine. Prøv at tænk, hvis man griner det i virkeligheden. Så kan folk lede mig. Så sjovt det der. Ja, jeg hopper lige ved tarten. Jeg sidder bare inde i bilen og er bange. Det er en trumpe, jeg sidder bare i bilen og er bange, sådan. Bumme skrumpe. Ej, der er rigtig noget mad, så. Og et stik bøf. Hold kæft, den var tynd. Tag en løs ud på bilen, Lolli. Ja, tak. Ah, det er noget, han kører tog hjem, mand. Hey, that's for me. Nej, så. Bakker den nu. Prøv at markere sådan, så simpelthen de får lidt svære ved at komme ind. Det er ikke noget svært, de får det. Hvad fanden? Nej, den er ikke tændt. Jeg slukker generatoren. Nå, okay. Det er sådan, ikke tiltrækker sig zombier. Nej! Stop med det, Gold. Fændes der bare øl i vores fændes. Det siger. Fændes der, det gør gode ting. Det var egentlig dumt, den kunne godt have gået ind i Gold. Ja, bare gå forbi. Men det var fordi jeg stod derovre, og så troede jeg, at den skulle forbi det der, fordi det er sådan helt dumme. Jeg tager lige en adrenalin og bruger den på mig selv. Så har jeg lige lavet noget bøf. Så går lige af med nogle vitaminer, fordi dem har jeg ikke brugt. Vi skal også masser af fresh carrots ind i vores kiste. Det vil jeg gerne tro på. Jeg har noget fertilizer, så det prøver jeg at bruge til en app. Jeg har fucking sygt meget mad, mand. Og vi har en fuld farm, Olli. Har det? Ja. Og jeg lægger faktisk lidt, jeg tror, det hopper ud. Du må ikke hoppe. Olli? Skulle du ikke hoppe ud, eller hvad? Ja, ude. Nej. Jo, der var kommet ud. Der gik du jo ud. Der gav du ikke mere. Det er ikke afsted sådan lidt. Jamen, det er klart. Det er lidt irriterende. Jeg ved godt, det er lidt irriterende, for jeg kan lue på, men... Hvad nu det? Ja, jeg må lige leve med det. Jeg går ud, og så søger jeg efter... Hvad nej, det er ikke ud. Jo, men fordi den er jo ikke i fuld skærm. Nå. Sæt på stadigvæk, hold op, og bare begynde at optage lortene. Ellers bliver vi bare fucking sure. Ej, det burde den, det burde den. Ja, som sønder, så gør den i hvert fald. Så jeg kunne lige også bare gå ud og tjekke siden på alle de andre videoer. Out there! Unturned crafting. Crafting recipe! Det er lidt fandme langt. Det er det gør så sidste gang, der var sådan... Det er crafting. Sleeping bag! Goddammit. Sleeping bag, sleeping bag. Fuck it, den henne. Sleep. Paying back. Tree. Paying back. Fuck, er sleeping back henne? Det hænder jeg sgu da ikke, John John. Okay, vi starter for uden. Lige når man står jeg bare bliver sulten og tørstig.
Og når man er så tørstig, som jeg er lige nu, så går man der bare ud og fylder sine ting op, og så vil bare tage noget at drikke, altså. Og så bare blive fuldstændig væk fra at være tørstig. Og bare stå og beskytte Oliver med et svær hånd. Der er ikke en tidslytning bag, vel? Jeg kan ikke lige se den. Jamen sikkert ikke, jo. Åh oh, jo, den er der et sted, der vi her. Jeg kan bare ikke lige finde den. Hvor fuck den så er. Jeg prøver at søge efter det. Request. Sleep impact. Jeg prøver bare at søge efter det sådan. Det kunne man ikke, vel? Ej, men det står bare sådan helt sådan... Jeg ved ikke lige nu, fordi nu står den bare sådan helt fucking handelsplads. Hold nu op med det der! Tillykke, du har vundet! Fuck nu af, jeg har ikke vundet en skid! Fuck, hvor er det, jeg hader det. Du har vundet! Jamen, virkelig. Hvor vundet, Ali? It's different, man. Fandt du den? Ja, det ved jeg ikke. Fortæl mig ikke... Jo, 7 kluf plus 2 duct tape. Og vi har ikke en skide duct tape. Det tror jeg heller ikke. Og vi har heller ikke en skide kluf. Jamen, jeg har 20. Ja. Vi har 1 duct tape. Woohoo! Så det er det første, vi skal have fundet. Det er duct tape. Med duct tape, der ligger nede ved jorden. Hvad? Hvad med duct tape, der ligger nede på jorden? Nå, så prøver jeg at tage den, men jeg har ikke plads til den, og så får jeg sådan nok det. Kom og tage duct tape. Jeg er på vejen. Vi kan faktisk bare køre ud til en by, så finder vi dem med det samme. Ja, det bliver nødt til nemlig, fordi at, jeg har glemt ikke noget på mig. Det fælde. Ah! Det var en fælde, jeg havde lagt. Au, jeg havde ikke set den. Jeg dør. Ja, du bløder. Jeg dør. Hvor er det henne? Hvor fanden er jeg respawned henne? Døde du? Ja. Jeg kunne da ikke få den der ting, der var vel. Lige nu, der er vist. Hvad lægger jeg i? Er der Niklas? Muligvis respekt. Det var mig. Det var mig nu. Det kan jeg se. Min Skype, der står mig sådan helt offline. Det er noget hen.